Godt tøj på, ja. Og tage en stor jakke på osv. Spiser jeg meget frugt og grøntsager og vitaminpiller. Forkølelse er normalt en virusbetinget sygdom, så den kan man ikke gøre meget ved. Det er nu efterår, og tiden med forkølelse og influenza er desværre kommet. Amerikanske forskere har fundet ud af, at det hjælper at dyrke motion. Ifølge amerikanske forskere havde dem, der var fysisk aktive, kun halvt så mange sygedage som dem, der ikke var fysisk aktive. Derfor er jeg så løbet en lille tur for at snakke med Allan Randrup Thomsen på Pano. Dansk ekspert Allan Randrup Thomsen mener dog ikke helt, at de havde ret. Altså, jeg kan se, at du prøver at løbe fra infektioner, og jeg må starte med at sige, at det er selvfølgelig sundt og godt at dyrke motion. Så hvad enten vi kommer til resultatet af, at det påvirker infektioner eller ej, så skal du endelig blive ved med at løbe. Folk, der har har dyrket motion og er i god kondition, at de føler sig mindre syge end folk, der ikke gør det. Man kan sige, hvis jeg skal konkludere, at vi altså har et gab mellem, hvordan folk opfatter det selv, og hvad vi ved rent videnskabeligt om forklaringerne på, hvordan de opfatter sygdommene. Og man kan i hvert fald sige, at motion er godt, men det kunne se ud som om, at meget ekstrem motion i hvert fald kortvarigt reducerer ens modstandskraft. Hvorimod kortvarig moderat motion måske kan have en positiv effekt. Tak for det.